når man træder ind i rummet, så tænker man, det første man tænker på, åh, oh, jeg kan se mig selv så mange gange, ikke? Så man bliver selvbevidst. Hvis man ikke ved noget om værket på forhånd eller om hende, så er det jo nogle venlige objekter, der ser imødekommende ud, og der er overhovedet ikke noget faretruende ved dem. Altså man har nærmest lyst til at, altså hvis man kunne få lov til det, bare kaste sig ud og ligge imellem dem. Det er noget slags mjuka djur næsten. Och också de här prickarna, att det blir någon sån godis. Alltså någon slags polkagrisaktigt. Så lite bizarr tycker jag att det är. Lite så märklig syn. Och lite också nästan som en, vad ska man säga, hallucinogen eller som en drog eller någonting. Med att det blir som, man badar i det på något vis. Att det tar aldrig slut, det bara fortsätter och så är man själv där i. Man bliver konfronteret. Man bliver konfronteret med sig selv. Det er jo aldrig fedt at kigge i et spejl. Man bliver aldrig glad for at kigge på sig selv i spejlet. Hvornår har det været fedt? Det er jo fedt, når man ser et spejlbillede af sig selv. Super kort. For så skal man ikke dele med det. Lige snart man begynder at kigge på sig selv i spejlet, så går det ned. Utilfredsheden. Den er enorm, når man ser på sig selv, sine øjne og går ind i sig selv. Det er forfærdeligt. Man bliver ligesom uppslukad av det. Man blir nästan lite så sjuk, eller man säger lite obehagligt. Att man, först så tycker man inte att det, är något, att det inte känns speciellt, men när du står inne i det så blir det nästan lite obehagligt. Ja. Man liksom börjar undra själv hur man ska liksom förhålla sig till det, på något vis, tycker jag. Och att det är lite barnsligt, men samtidigt så är det något... det är så bizarrt på något vis. Ja. Ja, man bliver bare sådan endnu en prik i universet, som lige pludselig forsvinder. Sådan, alt det mening, man prøver på at give sit liv, altså det kan også bare hurtigt bare være et fragment af ingenting, altså i det store hele. Det er jo faktisk lidt skræmmende, fordi altså, mister man jo lidt sådan, hvad er mening med livet, hvis man ligesom har fået fat i den. Den følelse mister man måske lidt igen, når man ser sig selv i den her kontekst og bliver reduceret til en prik. Og det er jo skræmmende. Det er billedet. Det er det, vi kigger på. Det er den frieste form, mennesket kan skabe. Det er en idé om noget. Og så kører det. Bum, bum. Så kommer jungletrumlen. Fordi så begynder man at tænke. Uendeligt. I det her rum, som er uendeligt. Der findes ikke nogen grænser. Blikket ligesom rejser med lysår. Så kan man vælge, om man vil rejse med blikket ud i uendeligheden. Eller man tør at stå stille og kigge sig selv i øjnene. Jeg tænker nok meget på det som barndom faktiskt, eller barn på något vis. Också med svampar, flugsvampar, gift blandat med något sött godis. Och så är det sexuellt med det också. Och sen kan det också vara nästan som någon slags maskar eller någonting som attackerar dig, som kryper omkring och kommer mot dig. Och så ser du dig själv i speglarna runt omkring, att du är i det här på något vis.
det blir liksom nästan som två motpoler som triggar varandra på något sätt som man kanske inte vill sammanföra, men det finns ju ändå där någonstans. Jag menar, ett barn är ju också sexuellt på något sätt. Och, ja, men det är väl, alltså, det är inte så konstigt för sig, för det är väl livet kan man väl säga. Det är väl en utgångs... eller en slags instinkt. Jeg ved ikke, hun kan det der med, at der er bare noget umiddelbart, som bare rammer et eller andet sted i ens krop. Altså, det er meget, det er egentlig meget fysisk oplevelse, meget hendes værker. Altså, man kan ligesom mærke en eller anden insisterende på, at det her er kun et univers af prikker. Det er super overbevisende, om det så er de her stofobjekter, eller om det er oliemaleri, eller hvad det er for en medie, hun bruger. Jeg synes faktisk, altså hun formår at overbevise mig. Det er så umiddelbart og samtidig kompleks. Men jeg tror da helt sikkert, at jo mere man konfronterer følelsen af, hvordan man har det i sin krop, og de følelser, man nu har, når man går ind i et værk og tager med sig, det er da helt sikkert anderledes, når man går ud. Ligesom når man hører et stykke klassisk musik, eller avantgarde eller popmusik eller kysser eller alle de der sådan menneskelige gaver, ikke?